Why are there not more people talking about the incredible history of Den Norske Kirke? This video will take you on a modern journey through the ancient history of the Norwegian Church and explore what would happen if historical events occurred today. Den Norske Kirke står som et vitnesbyrd om den varige virkningen af den protestantiske reformationen. Etableret i 1537, i en periode med store religiøse omvæltninger over hele Europa, dukkede den norske kirke op som et symbol på lutherdommen. Martin Luther, en tysk munk, udfordrede den romersk-katolske kirkes autoritet og startede en bevægelse, som skulle omdefinere kristendommen. Norge, under dansk styre, befandt sig midt i denne religiøse transformation. Kong Christian III af Danmark, en standhaftig tilhænger af reformationen, så en mulighed til at styrke sin magt. I 1536 erklærte han lutherdommen som den officielle religion i Danmark-Norge. Et træk med dybtgribende konsekvenser for det norske folk. Denne afgørelsen var drevet af både teologiske overbevisninger og politiske hensyn. Reformationen var en turbulent periode, som knuste den eksisterende religiøse orden i Europa. Året 1537 markerede et vendepunkt i norsk religionshistorie. Den norske kirke blev formelt etableret, brødt med den romersk-katolske kirke og formede Norges religiøse landskab på nyt. Under kong Christian III's dekret blev den katolske kirkes ejendommer beslaglagt, og dens autoritet blev demonteret. Ærkebiskoppen af Nidaros blev fængslet, og klostre blev stængt. Mange nordmænd, dybt forankret i sin katolske tro, modsatte sig ændringene, ofte i hemmelighed. Til trods for modstand fik lutherdommen gradvis fodfæste og blev flettet sammen med norsk identitet. Lutherske præster, uddannet i Danmark eller Tyskland, blev sendt for at forkynde den reformerede troen. Liturgien blev oversat til norsk, noget som gjorde gudstjenesten mere tilgængelig. Vægten på læsefærdighed førte til etablering af skoler og trykking af religiøse tekster. Den nyoprettede norske kirke stod over for opgaven med at bygge en ny religiøs infrastruktur. Denne overgang var ikke uden udfordringer og modstand. Forholdet mellem kirke og stat i Norge har været komplekst og i udvikling. Fra starten som statskirke knyttet til monarkiet, har den norske kirke navigeret i skiftende politiske strømninger. I kølvandet af reformationen fungerede den norske kirke som en statskirke, dybt integreret i magtstrukturer. Kongen havde betydelig indflydelse over kirkesager, udnævnte biskopper og formede politik. På 1800-tallet opstod en bevægelse for større skille mellem kirke og stat, påvirket af oplysningstidens idealer. Det 20. århundrede bragte betydelige ændringer med grundlovsændringen i 1964, som gav religionsfrihed til alle borgere. I 2012 blev den norske kirkes status som statskirke endelig afskaffet, noget som markerede et nyt kapitel. Sektion 4 troens søjler og forstå lutherske trosopfatninger i Norge. I hjertet af den norske kirke ligger en rig teologisk arv forankret i Martin Luthers lære. Centralt i luthersk teologi er læren om retfærdiggørelse af noget gennem troen alene. Denne troen understreger, at frelse er en gratis gave fra Gud, modtaget gennem troen på Jesus Kristus. Bibelen har øverste autoritet i lutherdommen, anset som Guds inspirerede ord. Sakramentene, specielt dåb og natvert, har en speciel plads i Luthers teologi. Lutheranere tror, at disse ydre tegnene er synlige udtryk for Guds usynlige nåde. Denne vægten på nåde gennemsyrer Luthers gudstjeneste, salmer og teologiske skrifter. Sektion 5, en afvævet ind i samfundet, den norske kirke og det norske folk. Den norske kirkes indflydelse strækker sig langt ud over kirkens vægger. I århundreder har den formet norske værdier, traditioner og kulturelle udtryk. Som statskirke spilte den en central rolle i en uddannelse,
helsevæsen og social velfærd. Selv efter skillet mellem kirke og stat fortsætter kirken at være involveret i sociale hjælpeprogrammer. Kirkens indflydelse ses i kunst og kultur i Norge, fra traditionelle salmer til arkitektoniske mesterværk. Til trods for synkende medlemstal er den norske kirke fortsat betydelig i det norske samfundet. Mange nordmænd identificerer sig fortsat kulturelt med kirken og værdsætter dens traditioner og bidrag til national identitet. Sektion 6. Årække. Ud en global hånd. Internationalt nødvendig arbejde og indflydelse. Den norske kirkes mission strækker sig ud over Norges grænser. Kirken har længe været involveret i internationalt arbejde, i samarbejde med organisationer over hele verden. Et centralt fokus er at fremme fred og forsoning, aktivt involveret i konfliktløsningsarbejde. Kirken er også forpligtet til at håndtere klimakrisen, implementere bærekraftig praksis og kæmpe for politik, som beskytter planeten. Den norske kirkes internationale engagement genspejler dens forpligtelse til global solidaritet og social retfærdighed. Ved at samarbejde med organisationer over hele verden, søger kirken at gøre en konkret forskel i livene til de, som trænger det. Sektion 7 var en videre refleksioner over fremtiden til den norske kirke. Når den norske kirke navigerer i det 21. århundrede, står den over for både udfordringer og muligheder. Synkende medlemstal og sekularisering rejser vigtige spørgsmål om kirkens fremtidige rolle. En central udfordring er at nå ud til yngre generationer, noget som kræver nye og innovative måder at engagere dem på. Kirken må også fremme større inkludering og mangfold i egne rækker. Til trods for udfordringerne er den norske kirke fortsat en kilde til håb og inspiration for mange nordmænd. Dens lange historie med tjeneste, forpligtelse til social retfærdighed og budskab om noget fortsætter at resonere. Når den tilpasser sig skiftende tider, har den norske kirke muligheden til at genopdage sin profetiske stemme og forme Norges åndelige og etiske landskab for generationer fremover. Hej alle sammen. Lad os se for os, hvordan den norske kirke kunne være anderledes. Hvad om reformationen skete i dag? Hvordan ville moderne teknologi påvirke dens spredning? Tænk dig Martin Luther som blogger. Hans teser deles umiddelbart på sociale medier. Tweets og virale videoer spreder budskabet hans, skaber debatter i sandtid. Virtuelle menigheder samles på direkte sendinger og forener troende fra hele verden. Netbaserede underskriftskampagner skaber støtte. Reformationen ville være et globalt fænomen. Den norske kirke ville bruge teknologi for at engagere yngre generationer, tilby virtuelle gudstjenester og netbaserede fællesskab. Kirkens budskab ville nå ud gennem podcaster og sociale medier. Udfordringene kunne mødes med innovative løsninger. Ved at omfavne værktøjene fra det 21. århundrede har den norske kirke potentialet til at genopdage sin profetiske stemme og fortsætte at forme Norges åndelige landskab. Den norske kirkes kerneværdier er tidløse. De tilpasser sig nye sammenhænger og teknologier, samtidig som de fortsætter at inspirere og løfte os op. Hej alle sammen. Lad os se på, hvordan historiske hændelser kan påvirke os i dag. Hvis den norske kirke blev født i vor tid, hvordan ville den forme Norges kulturelle og religiøse landskab? Hvordan ville denne ældgamle institutionen tilpasse sig og blomstre i den digitale tidsalderen? Virtuelle menigheder ville samles på direkte sendinger uden grænser. Kirkens budskab om tro, tjeneste og retfærdighed ville blive forstærket gennem podcaster, YouTube-kanaler og interaktive apper. I dette nytænkte scenarie ville den norske kirke ikke bare være et åndeligt fristed, men også et fyrtårn af håb og social retfærdighed, mens den inspirerer og løfter os alle. Hej alle sammen.
Når vi ser fremover mod den norske kirkes rolle i vores moderne verden, må vi tænke på både udfordringerne og mulighederne, som ligger foran os. Hvordan kan denne ældgamle institution fortsætte at være relevant i det 21. århundrede? Den digitale tidsalderen giver den norske kirke en utrolig mulighed til at udvide sin rækkevidde. Ved at tage i brug sociale medier kan kirken nå ud til yngre generationer. Tænk dig gudstjenester, som strømmes direkte, og spændende podcaster. Kirken kan fremme inkluderende samtaler gennem netforum. Her kan man tage op aktuelle temaer og skabe meningsfulde samtaler. Digital aktivisme kan forstærke kirkens arbejde for social ændring. Den norske kirke kan være et fyrtårn for håb og social retfærdighed. Ved at tage i brug værktøjene fra det 21. århundrede, kan kirken forme Norges åndelige landskab. Kirkens kerneværdier vil forblive tidløse, tilpasset nye kontekster og teknologier. Inspirere og løfte os alle. Den udvikler sig stadig for at møde behovene til folket og verden. Hvis du likede denne videoen, venligst tryk på like-knappen. Abonner på kanalen og like igen en kommentar nedenfor. Vurder også at støtte kanalen økonomisk gennem Patreon. Tak for din støtte og engagement.